Hej Dan. Har du varmen? Tak for i dag. Ja. Har du varmen? Du sidder dernede med en damper. Har du haft en god dag? God dag på ski. Vi kørt hele dagen fra morges til nu. Hvad er klokken? 2. Den er 2. Første tur 9:30 op. Kørt 40 km. Det er flot. Martin. Hvordan er vejret? Super vejr. Solen skinner. Frost. Masser af sne. Hvornår kommer Tommy? Tommy han er på vej i shuttlebus. Det tager kun 4 timer. Det er fra München. Der står Dan igen. Og damper.